Mette Bip? Ja. Må mor låne en kamera, så hun kan filme? Nej, det er ikke. Er det dit? Nej, det låner mor. Må mor låne det? Nej, det er min. Det er min kamera, mor. Det er dit kamera, okay. Må mor se, at du kan tage en selfie? Det er dygtig. Prøv at se her, skal vi prøve at gøre sådan her, så du kan se dig selv? Se, min venner. Far, du kæmper mig, mor og venner. Filmer du lige? Mor? Mor og venner. Mor og venner. Hvad skal du? Kæmpe. Er det dit kamera? Ja, jeg holder op og kigger. Vi skal lige sige hej. Hej alle sammen. Velkommen tilbage til min kanal. Og velkommen til den her video. Hej hej, siger vi så. Video. Kan du sige hej alle sammen? Kan du filme med lillebror? Skal du vende den om, så man kan se ham? Sådan her. Hej Valdemar. Så er du med på din første YouTube-video. Hvad er det? På din tur. Nu vil jeg lige prøve at få lavet en ordentlig intro. Velkommen tilbage til, til kanalen. Det er efterhånden noget tid siden, at jeg har lavet en video sidst. Der er blandt andet kommet sådan en lille basse hertil, som jeg tænkte, at I skulle møde i dag. Det var egentlig meningen, at jeg skulle have haft besøg af en veninde, men Alvia, hun er blevet syg, hun har feber. Så hun er hjemme fra vuggestue. Ja! Er det dit legetøj? Så vi har bare en hjemmehyggedag alle sammen. Nej, hvor hyggeligt. Ligger I der? Hvad? Jeg leger I to med aktivitetsstativet. Mamma, se. Og vi tog. Vi går til tågen. Tak. Vi var til 5-ugers-tjek med Valdemar i går. Ja, du var ved lægen og blev målt af varer. Okay. Og han vejer nu 6,3 kilo. Han vejede 4,15 kilo ved fødslen. Så du har altså taget over 2 kilo på, siden du blev født. På 5 uger har du taget 2 kilo på. Du er så dygtig. Du er så dygtig. Åh, hvor er det sej. Hvor er det så sej. Åh, oh, det er hårdt. Ja. Du er så dygtig. Du er så dygtig. Er det to sovetryner? Ja. Der lige er vågnet fra lur? Ja. Mm. Har du sovet godt? Ja. Se, du har slået panden. Jeg har taget noget lidt. Hoste, hoste. Mm.
Okay, bjerg. Det er Vira, der er i bjergensynet. Okay, bjerg. Er den blå? Ja. Ja. Har den kvang? Ja, væggen er grøn. Og væggen er kvang. Ja, væggen er grøn. Det er kvang. Det er grøn. Hvad farve er det der? Grøn. Hvad farve er det der? Kvang. Hvad farve er det der på din arm? Gul. Det er rigtigt, det var gul. Mor arm blå. Er mors arm blå? Ah, hvad farve er den? Sort. Ja, det er rigtigt, du er dygtig. Det er meget fine sko. Det er meget fine sko. Tak. Fint. Jeg har selv valgt den. Kan du også godt lide den? Ja. Sådan der. Det var flot. Drikke gin. Kommer der en vogn? Kommer der en vogn? Jeg skal nok passe på. Det er godt, du var forsigtig. Kommer der nogen? Ja. Kig til højre og venstre. Så må du gerne gå. Og kommer en mere. Kommer der en mere helt dernede? Godt, du passer på, skat. Hvad er det? Valdemar har stort set ikke sovet hele dagen, så nu ligger han lige her hos mig. Og forhåbentlig lige ved at falde i søvn og tage en lille lur. Jeg tror måske, han har sovet max 3 timer siden 6:30 i morges. Og nu er klokken 5. Det er altså alt for lidt, lille mand. Han har heldigvis været i dejligt humør. Men han må godt ikke tage en lille lur. Mark og Elvira leger inde på værelset. Så skal vi have noget mad om lidt. Så det er planen for nu og for resten af aftenen.